Kan du fortælle mig, hvor udtrykket, som for eksempel at gå for snøvsen, kommer fra? Ja, det er et gammelt ord fra landbruget. Ja. Fordi det handler om, når man bandt kornsække. En snøvs, det er faktisk en snøvs, det er altså en snude. Det er sådan et dialektord for en snude. Og så binder man snøvsen, ikke? Sådan at det ikke vælter ud af sækken. Og derfor det der, når noget går fra snøvsen, så er det, at knuden går op, og så vælter det ud, og folk kommer til at sige en hel masse. Han gik helt fra snøvsen, han blev helt vanvittig, ikke? Mistede selvkontrollen. Og det er jo sådan noget, der er sjovt, fordi det ved man ikke, og hvad er en snøvs? Men vi kan også sige, forstår ikke en snøvs, forstår ikke en knude og sådan noget, ikke? Og Benny Andersen gjorde jo snøvsen meget berømt. Men det var jo ud fra, at han mente, at der ikke var nogen, der vidste. Og så skrev han den her historie om den stakkels lille snøvs, der var så ulykkelig, fordi alle gik fra den. Man hører aldrig om nogen, der kommer til snøvsen, vel? Aldrig. Alle går fra snøvsen, ikke? Og derfor var snøvsen også ganske, ganske ulykkelig. Og det var en vidunderlig historie, og så blev det jo en hel serie, hvor Snøvsen og Snøvsine og Snøvsen og Ejgil og katten i sækken.